så skal vi have lavet en bagboks. Og der er jo ikke nogen digidar med nogen læg, der skal spredes eller noget som helst. Nu sørger jeg for, at jeg har noget mønsterpapir nede i bunden. Det kan være, at vi skal starte. Nej, ved du hvad? Jeg laver den nederste del af buksen først. Så jeg tegner heroppe. Jeg tegner efter. Jeg tegner simpelthen efter den her og markerer, hvor lommen skal være. Husk at samle mærker. Og så tegner jeg det oplægning, der skal være. Så her har vi bagboksen, og jeg har fået tegnet alt med samme mærker og oplægning her, som jeg lige fik foldet en gang. Og markeret, hvor bagbokselommen skal være, og trådretning. Den fik vi jo faktisk ikke på forstykket, det skal vi faktisk også have. Og der er det smarte så, synes jeg selv, at vi kan tegne lige midt i vores opklipningslinje her, fordi den tegnede jeg jo fuldstændig parallelt med trådretning, og nu har vi jo spredt den op, så det bliver spredt lige meget på hver side af den. Så jeg tegner simpelthen en streg midt igennem opklipningslinjen her, og så er det jo meget smart, at jeg tegner spidsen med. Og så er det vores trådretning. Voila! Så mangler vi bare bærestykket her op med bagstykket og linningen her. Lad os lige tegne linningen. Jeg sørger lige for, at der er plads nok. Bunden, jeg vil gøre sådan der. Tegner en del af linningen hen til indsnittet. Markerer indsnitsben. Lukker indsnittet. Fører de der markeringer hen til den anden side af indsnittet her. Tegner videre. Og så jævner jeg bare lige de her sømforløb ud, således de ser pæne ud. Skriver midt bag her, og det tænker jeg så også er trådretningen for dens vedkommende. Så har vi bærestykke. Jeg tegner første del af bærestykke her. Markerer indsnitsben. Og her, der tænker jeg godt, at jeg vil beholde den trådretning, som der er på buksen også, således at man får lidt den der skråning, der er her ved midt bag. Jeg tænker, linningen må gerne være tråd lige ved midt bag, men her, der kunne jeg godt tænke mig, den var lidt skrå. Så hvis nu der er mønster, så går det ligesom indad her ved den her syning, der er midt bag her. Så der tager jeg den her trådretning, som der er på buksen. Markerer indsnit, overfører over til den anden side og fortsætter med at tegne. Og her, der kan man så, jeg ved ikke om du kan se, men her, der er den sådan lidt mere skarp. Vi jævner simpelthen ud. Vi runder bare en lille smule her. Giver en lille smule, tager en lille smule. Bare så vi får et pænt, jævnt sømforløb her. Så det ikke er så spidst. Jeg finder bare en pæn linje lige at klippe efter. Og det samme heroppe, hvis der skulle være noget. Således, vi skriver midt bag. Yes. Så har vi næsten alle dele. Vi mangler lige en lomme. Og så har vi faktisk alle mønsterdele. Så handler det simpelthen om at klippe ud og klistre sammen og tjekke, om det sidder, som det skal. Her ved bagbukselommen, der tænker jeg, at trådretningen det er bare fuldstændig den samme som sidesømmen på bagbukselommen. Så tænker jeg, at det vil være flottest. Så skal vi bare have klippet det hele ud. Det gør jeg simpelthen off-camera, tænker jeg. Jeg klipper det ud, klister det sammen, som om jeg vil sy det. Jeg undlader lige at sådan klister alle lommedele på, men bare lige så jeg ser, om formen er der, og så ser vi på det sammen.